Yes, god aften. Jeg har munden fuld af slik, men jeg har glemt at tænde kameraet. Jeg ligger og kigger på det der konto, men jeg kom sent i gang. Den er over 7-7 nu. Så turen er jo sådan set færdig, når lige ved at komme morgen. Det er nu. Jeg kan ikke se ham. Man kan skrive tillykke med at forstå ruten. Og jeg er nødt til at skrive lidt langsommere, fordi jeg skriver helt tillykke med at B.E. Nej, jeg var så sødt gået seng, men så er jeg gået cykler til Lidl og hent Nike cykler til Brugsen. Nu skal jeg nys. Åh, oh, gør ondt i ryggen. Når jeg nyser, gør jeg hele vinteren, for der er spænder i ryggen. Det er sgu. Jeg når jo lige at lave lidt. Ej, det gør helt ondt i min ryg, når jeg nyser. Men jeg kan ikke holde mit, kan ikke holde min nys tilbage, så. Jeg har hentet en masse cola, så jeg vil lave noget svævefly på engelsk. Du kunne jo så godt fortsætte med lidt nu, men jeg er også ved at være træt nu. Jeg skal lige have en tår cola, så jeg er svært ved at drikke. Jeg kan ikke synke det der cola, fordi der er så meget kulsyre. Der er så meget kulsyre, det bobler op i munden på mig, når jeg forsøger at drikke. Så man kan ikke bare sluge cola samme måde som jeg sagde. Det bliver lidt rodet video, fordi det bliver nok glemt kameraet her. Så jeg bliver det gode video, fordi han er færdig med at flyve. Jeg har set TV-avisen. Jeg kan lige se ham lande og sådan noget. Jeg beklager, men jeg kan ikke gøre det anderledes end sådan her. Mit liv er sådan noget rodet, kaotisk, og jeg har ondt i ryggen også hele tiden. Og trist det og sådan noget. Jeg har fået rygsmerter og sådan noget. Så det ved jeg ikke. Hvis jeg skal lave mere svævefly-video, skal det være nu. Så. Så det bliver så en kort video. Det er jo stop-videoen nu også. Jeg lige sidder og nyser sådan.